Okay, så guys, jeg vil gerne lave et haul, fordi jeg har ikke sådan lagt en video ud. Hold da op. Jeg har ikke lagt en video ud i lang tid, så jeg tænker sådan, jeg kan jo godt lige lave et haul, så jeg ved, at jeg stadig lever. Jeg er i gang med at lave en video, men sådan, den kommer til at tage lidt tid. Men ja, jeg laver bare haul for normalt. Jeg skal farve mit hår rødt, men som sidste gang jeg ville farve det mørkerødt, ligesom du lige så gik det galt. Men nu har jeg købt en ny slags farve, og der sådan, den viser, at det bliver sådan der. Eller sådan der, ikke? Men jeg vil gerne prøve, fordi jeg har haft neonpink før, og det er ikke et filter. Jeg har haft neonpink. Og så, jeg har ikke kun været normalt, jeg har også været med til sådan noget. Så har jeg købt dem her, fordi jeg elsker dem, like. I love it! Og så, da jeg var i Matas, så købte jeg en deodorant, fordi absolutely nothing. Ej, det der står på, så. Og så, vi går lige over til normal igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sådan sprang væk fra normal. Sådan eyeliner. Wow. Og så alle dem her. Det er sådan til her nede. Du kan selvfølgelig også. Hvorfor åbner jeg munden? Det plejer jeg faktisk aldrig at gøre. Ja, det var bare mit hår. Ja.